Nede i Afrika er problemet, om man overlever eller ikke, om man får mad på bordet. Og man kan se, altså, hvor fattige menneskerne var, de havde dårlig nok sådan tøj på, og det var bare sådan håbløshed sådan i deres øjne, og folk sad ude på gaden, og nogen lå bare, og det var meget sådan surrealistisk. Så kan man godt føle det lidt, at den her verden, vi har, den er sådan meget overfladisk. Og nogle gange har man ofte ikke engang lyst til at fortælle om de ting, som vi har her, fordi man føler sig sådan faktisk lidt flov. Da man stod af bussen der, så man... Det første, der rammer en, det er bare sådan, altså lugten, ikke? Man kan bare se, at folk, de bare sådan, alt stopper op. Det var ligesom sådan en boomerang, den bare ramte dig sådan der, ikke? Men hvis man kommer ned sådan der, man prøver at hjælpe på en måde, ikke? Så er det sådan, de husker dig sådan for altid, ikke? Jeg har sådan hørt nogen her, der siger sådan der, du ved, lad os sige, en giver dig en t-shirt og sådan noget, og du siger sådan der, altså jeg vil huske dig. Altså hvor han siger for jer, at han vil huske dig sådan der for altid, ikke? De holder bare fast i dig, så siger sådan, jeg vil aldrig glemme dig og alt det der.